Godmorgen alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Sitecore Summer School og webinar, sådan får du succes med Sitecore Experience-platformen. Hele sommeren har vi kørt denne webinarserie, som henvender sig til marketing og IT-folk og omhandler en masse forskellige emner inden for det digitale, lige fra context marketing, mobile og personalisering til the art of the possible og alt ind imellem. Vi håber, at webinarerne kan give jer en masse tips og tricks og en masse inspiration til jeres digitale strategi, så I kan forbedre jeres kundeoplevelser. Og mit navn er Rikke Birkenfeldt. Jeg sidder med marketing i Sitecore Nordic og i Sitecore International, og jeg vil være jeres moderator for dette webinar. Og jeg vil godt gøre opmærksom på, at vi optager det her webinar, som vil være tilgængeligt på Sitecore Summer School inden for 24 timer. Christina vil besvare spørgsmål i cirka 10 minutter efter sin præsentation, så I er meget velkommen til at stille spørgsmål i chatboxen til venstre af skærmen løbende. Så tager vi dem til sidste webinar. Og så vil jeg gerne byde velkommen til dagens gæstetaler, Christina Hauge Lauritsen, som er User Experience Architect i Pension. Og hun vil fortælle jer om, hvordan I får succes med Sitecore Experience-platformen og give jer en masse tips og tricks med hjem. Så nu vil jeg give ordet over til dig, Christina. Ja, tak skal du have, Rikke. Jeg vil give nogle tips til, hvordan man kan få succes med den her Experience-platform. Og jeg arbejder som sagt i Pension som User Experience Architect. Og der arbejder jeg med det at skabe gode brugeroplevelser, som er relevant for den enkelte bruger, altså Customer Experience. Og i den her forbindelse, der rådgiver jeg en hel masse om Experience-platformen, og har arbejdet med experience-projekter for en række forskellige kunder. Det er både store organisationer eller mindre virksomheder, og både danske og internationale. Og i det her arbejde, der har jeg opnået en tendens om, at det kan være rigtig svært at komme i gang med platformen og komme ud over stepperne. Og det er derfor, at jeg vil dele 5 tips med jer i dag, ud fra mine erfaringer med alle de her projekter. Så hvis vi lige sådan træder et skridt tilbage, og starter på at kigge for, jamen, hvorfor? Der er en fyr, der hedder Simon Sinek, og han siger, start with the why. Altså, vi har det her hvorfor inde i midten af hans golden circle. Og Simon Sinek, han er forfatter, foredragsholder og konsulent, og arbejder rigtig meget med lederskab og innovation og management. Og han siger ligesom, at why, jamen, det er målet og motivationen. Og det er der rigtig mange af mine kunder, der har styr på, for de har købt ind i Experience-platformen. Men der, hvor at problematikkerne så opstår, det er det her how og what. Og derfor vil jeg gå i dybden med det. For det her, der er rigtig mange, der har brug for hjælp til at komme i gang. Flere og flere af modne har købt ind i why, men hurdlen er at komme videre og finde ud af, hvordan får vi gjort det her. Så jeg vil simpelthen tage hul på det, og se at komme i gang med de 5 tips. Det første råd, det handler om roadmap. Og nu er mange af jer nok kommet hjem på ferie, og når man begiver sig ud i verden, så starter man måske med at kigge på et kort og beslutte en retning. Det kan være, at man planlægger en rute. Måske er der mange stop undervejs, så man planlægger det meget nøje. Det kan også være, at man bare siger, at vi skal ende herover, og så finder man ud af det hen ad vejen. Men det her med ligesom at finde ud af en retning. Og der handler det jo ligesom om at have et retning og et mål, og sikre sig, at man bevæger sig i den rigtige retning. Og hvordan sikrer vi så også, at du bevæger dig mod nye højder? Så vi skal fremad, men vi skal også opad i forhold til experience. Og det handler rigtig meget om planlægning og sikre, at der sker fremgang. Og der bruger jeg et experience roadmap. Så vi vil have fremgang, og vi vil gerne bevæge os opad og i den rigtige retning. Og når jeg siger retningen, hvad er det så, vi bevæger os mod? Det er en eller anden form for experience-vision. Og her arbejder jeg med, at man formulerer den simpelthen på skrift, finder ud af, hvad er det, man som organisation gerne vil opnå med experience på den helt lange bane. Og så kan man så opstille det her roadmap, der trinvist opbygger mod visionen. Og jeg vil ligesom snakke lidt om, hvordan kan man så bygge det lidt mere detaljeret op. Så man kan ligesom tage hver trin eller hver fase og give en eller anden form for overskrift.
Og her har jeg lavet et eksempel til i dag, hvor man siger, om det første trin, det kan være noget med fundamentet og noget med at optimere. Derefter skal vi måske have aktiveret data i højere grad, og til slut vil vi rigtig gerne begynde at arbejde med data på tværs og omnichannel i højere grad, så det er på tværs af platformen, og det både er websitet og e-mail og apps osv. Og så kan man så ind under hver fase her få planlagt, hvad er det for nogle værktøjer, der tager til brug, og hvad er det for nogle aktiviteter, man vil igennem. Så et eksempel på at sige, at man får skabt fundamentet og arbejde med optimering, det kunne være noget med at tage fat i Engagement Analytics, sørge for, at der bliver samlet data ind, og i forhold til at opsætte nogle goals på websitet, og give det nogle engagement values, gå i gang med AB-test, så man kan optimere sitet løbende, og så hele det her, få styr på det her roadmap, som vi har lige her. Aktivering af data kunne så være noget med at få arbejdet med profile cards i Sitecore, som også er et rigtig godt værktøj, som man kan personalisere på baggrund af. Så begynder vi at aktivere den data, vi så har sat op. Det kan også være at få lavet nogle engagement plans. Og når vi så taler data på tværs, så kan det være, at man begynder at bruge de her engagement plans til at stille nogle e-mails. Så lige så stille får vi opbygget trinene op mod den her vision om at arbejde i højere grad med experience. Men det, der er udfordringen, når man laver planer, det er jo, at de ændrer sig. Og derfor så er det rigtig, rigtig vigtigt, at man giver plads til forandringer og læringer på vejen. For der vil næsten altid ske et eller andet uforudset på vejen, på rejsen. Og der skal man ligesom ikke være bange for at sige, men der kommer de her udfordringer, og der kan være brug for at justere nogle ting. Og det kan tage tid, men jeg mener, det er tid, der er godt brugt, fordi man opdaterer så planen, men det er jo det, der gør det sikre, at vi har det strategiske fundament og arbejder mod den strategiske retning. Så det handler sådan om at være omstillingsparat og give plads til de her læringer hen ad vejen. For det er rigtig vigtigt, at man gør sig klar, at der kan komme nogle vigtige læringer hen ad vejen. Det er en ny platform for mange at arbejde med, så det er noget, man ligesom får bygget op. Jeg har nogle kunder, hvor det også hjælper overblikket rigtig godt, at man ligesom kan bryde det ned i nogle faser, og det bliver ikke ligesom for overvældende at skulle i gang med hele den her platform, som man måske ikke kender så meget til endnu. Og det er jo en investering i en platform, man gerne vil have giver afkast hurtigt, så på den her måde kan man måske nemmere få visualiseret det og gøre det håndterbart. Men vær åben over for, at planen kan ændre sig hen ad vejen i forhold til de læringer, man gør sig. Og roadmappet, det ser jeg så som en del af det større experience-forløb. Så lige for sådan at sætte det i kontekst, så arbejder jeg typisk med at tage kunderne igennem en experience-proces, altså afhængig af, hvor langt man er. Så kan det give rigtig god mening at ligesom starte med et fundament og få en forståelse for platformen. Så hvis man ikke er rigtig bekendt med det, så skal man jo finde ud af, hvad kan vi overhovedet med den her platform, så man også måske bliver inspireret til at få formuleret den her vision. Så går man måske over og bliver lidt mere strategisk. Det er rigtig vigtigt, at man funderer sit arbejde i et strategisk fundament, der giver genklang i virksomheden, så man aligner, at man arbejder derhen, hvor virksomheden også vil hen, at de strategiske mål passer med det her arbejde. Og det er så her, hvor jeg anbefaler, at man udarbejder en roadmap. Derefter kan det give mening at arbejde med afrapportering og tracking og sikre, at man får samlet data, og at man får afrapporteret i et format, der giver mening internt i virksomheden til de interessenter, der nu engang har brug for at se de her data og få afrapporteret. Så der kan også være rigtig meget internt i forhold til governance og kigge på der. Og så kan man gå ind i en periode, hvor man lærer værktøjerne, og man arbejder med noget, jeg kalder pilotprojekter. Og det vil jeg komme ind på lidt senere med et af de andre tips. Og til slut så kører jeg sådan en valideringsfase, hvor vi ligesom kigger på det, vi har lavet, og ser, hvordan vi så kommer videre. Men det her ligesom for at sige, at lave et roadmap, som er en del af hele experience-processen. Så derfor er tip nummer 1 for mig, udarbejde et experience roadmap.
Så går jeg videre til råd nummer 2, og det handler om experience nøglespillere. Jeg ved ikke, om mit billede lige går igennem her, men det handler om nøglespillere. Det er mennesker, der skal arbejde med experience og bære det her igennem i en organisation. Så for at få succes med den her platform og det her værktøj, så er det vigtigt at anerkende den store rolle, som det menneskelige spiller i det her ellers sådan meget tekniske univers, så vi taler værktøj og platform. Men succesen i virksomheden er afhængig af den mindset, som mennesket har. Og vi mennesker, vi kan ikke så godt lide forandringer. Vi kan godt lide at gøre tingene, som vi plejer, på den måde, vi plejer at gøre det, fordi sådan har vi altid gjort det. Men når man begynder at arbejde med customer experience, så kan det betyde nogle forandringer. Altså nogle forandringer i måden, man tænker på. For eksempel med optimering. I stedet for ligesom at tænke tekster til web, som her er en færdig tekst, så begynder man måske at tænke, lad os prøve at lave en AB-test og se, og det samme med billedmateriale, at man tester nogle forskellige banner og billeder, ordlyd. Og det er en ny måde at tænke på, om det arbejde, man sidder med. Det kan også være de værktøjer, man bruger. Altså helt basalt, at man logger ind i nogle nye systemer, man ikke har brugt før. Og det er udfordrende for os mennesker. Så det her med at arbejde med personalisering, der plejer jeg lidt at snakke om, at det er en proces. Det er ikke et projekt. Og vi er ligesom blevet vant til at køre projekter i en virksomhed, og vi får defineret en hel masse ting, og vi får det godkendt, og vi starter det op, og så er der så også en slut. Men når man arbejder med customer experience og personalisering og optimering, så er det en proces. Det slutter ikke på samme måde, og det er en kontinuerlig optimering af for eksempel et website. Og det kræver den her ændring, som jeg snakkede om i mindset og i virksomhedskultur. For vi er ikke gode til forandringer. Vi kan godt lide at gøre tingene, som vi plejer, og vi skaber rigtig hurtigt dybe vaner. Så det her med at bryde vanerne og ændre mindsetet, det kræver en dedikeret indsats. Og det er her, at nøglespillerne kan spille en afgørende rolle. Forandring sker ikke overnight, så det er vigtigt, at man sikrer kulturen og processerne internt, så vi arbejder og ser det som en proces, og ikke som et projekt, og tænker, hvornår er vi færdige med det her. Så hvordan kan man sikre kulturen og processerne internt i virksomheden? Ha' en tovholder er et af mine råd. Først og fremmest så er det en fordel at ligesom udpege den her tovholder, og det er sikkert også mange af jer, der er vant til at arbejde med, at det er tydeligt, hvem har ansvaret, og man har nogle klare roller. Og her for Experience-projektet, så kan det betyde en, der er med til at holde momentum i projektet og have styringerne. Men noget af det, der er rigtig vigtigt, når man så får udpeget den her Experience-tovholder, det er, at man ikke får skabt en flaskehals. Og den her bekymring vil jeg gerne dykke ned i, fordi der har jeg ligesom nogle erfaringer med, at det kan være ret svært. Så det næste råd her inden for experience nøglepersonerne, det er skab en flaskehals. Jeg har oplevet, at på flere forskellige projekter, at en person ligesom har fået ophobet for mange opgaver, og pludselig er der kommet noget ind fra højre, noget andet i virksomheden, der har været kritisk, og så er experience ligesom lige blevet lagt lidt på pause, og det kan godt være, at man så ligesom prioriterer sine opgaver og siger, nu venter vi bare lidt med det her, men i værste fald kan det jo betyde, at man til launch af et nyt site ikke har måling klar, eller den slags. Og det er jo rigtig kritisk, når vi netop skal arbejde med al den her data. Og derfor er det vigtigt at have mere end én nøglespiller. Og hvordan sikrer vi så det? Men det gør vi ved at udpege nøglespillere, der så kan bakke op om det her experience og ligesom være der for tovholderen. Så sørg for at udpege ligesom et experience team, der sammen kan skabe succes med experience og ligesom få det i gang. Det kan være nogle ekstra hænder, der tager over, hjælper med projekterne, hjælper med at drive experience.
Og dermed kan man så sørge for ikke at få skabt en flaskehals på opgaven. For der vil ske uforudsete ting. Så er der sygdom, så er der andre projekter, eller hvad det nu må være. Og derudover, hvis man ligesom bliver udpeget som en del af det her team, der skal prøve det her nye og være med til at bære det ind i kulturen, så gør det også, at man kommer med en motivation. Man er måske bedre til at holde fokus og bliver sådan lidt hyped om, at det er spændende det her, og jeg er med i det og udbreder det i organisationen. Og det, som personerne jo så skal, det er at sprede optimeringskulturen. Være eksperimenterende og sprede den her eksperimenterende kultur. Og en af måderne, man kan gøre det på, er jo at skabe begejstring. Begejstring omkring resultaterne og de læringer, man får. Men hvis man arbejder for første gang med AB-test, så del erfaringerne og skab den her begejstring for den her nye måde at arbejde på. Det kan være, at man sender mails rundt, eller at man udarbejder nogle korte rapporter, som man fortæller om til noget videndeling, eller man printer simpelthen ud og hænger op på væggen, og får skabt noget fokus på det, og virkelig viser, hvad det er, man arbejder med, og hvor spændende det er. Jeg har været med på et projekt, hvor vi så skulle i gang med at lave nogle personaliseringseksperimenter, hvor vi ligesom fik defineret en masse forskellige personaliseringsting, vi ville prøve af, og så kørte vi sådan en uge ad gangen. Og det vi gjorde der, det var, at vi startede med at sende en mail ud internt i marketing- og kommunikationsafdelingen om, at nu skulle vi i gang med det her arbejde. Og så allerede der var der ligesom noget interesse og noget begejstring. Og det fik også holdt dem, der så arbejdede med det her lidt til ilden. Fordi man bliver jo også nødt til så at følge op og skrive senere, okay, hvordan gik det så med alt det her, vi sagde, vi skulle gøre. Og kollegaer, der så kommer og spørger om, hvad endte det med, og hvad fandt de ud af. Så det kan holde en lidt op på, at man får delt det. Så skab den her begejstring. Så derfor er mit tip nummer 2 at udpege experience nøglespillere. Så går vi videre til tip nummer 3, og det handler om noget, jeg kalder pilotprojekter. Og det indeholder, at man ligesom giver plads til læring og hjælper med at komme ud over stepperne med experience. Så i stedet for at ligesom få planlagt så meget, så man ikke rigtig kommer i gang, så kalder vi det pilotprojekter. Jeg vil fortælle lidt om, hvad det her begreb betyder. Når vi ligesom får defineret, hvad det er, vi skal begynde at arbejde med på experience, og vi skal til at finde nogle sådan helt konkrete snit at implementere, jamen hvis man så siger, at vi har det her projekt, så er der måske pludselig nogen i resten af organisationen, der er nogle interessenter i nogle andre afdelinger, der kommer og har en holdning, og der er nogle chefer, der skal se nogle resultater, og hvis vi ligesom, det bliver søsat som noget ret stort, hvor hvis vi kalder det et pilotprojekt, så er det min erfaring, at man giver de involverede meget mere plads til at lære, få lov at lære værktøjerne at kende, få lov at gøre sig nogle erfaringer. Og det tror jeg er rigtig vigtigt for at få succes med platformen og med alle de værktøjer, der er. Så man kan ligesom sige, at hvor roadmappet havde det strategiske og taktiske fokus, jamen så er pilotprojekter mere operationelle. Her vi begynder at få fingrene ned i det og sætte noget op og komme i gang simpelthen. På mange af projekterne, jeg har været på, der har det ligesom også været sådan en utålmodighed. Vi har planlagt og snakket, og det ene og det andet, hvornår kommer vi i gang? Og det er også det her med at få identificeret nogle quick wins og starte der. Så på den måde kan man ligesom arbejde med at identificere nogle quick wins, prøve det af, lære værktøjet ved at gøre det, og samtidig så ligesom få et resultat, der gør, at man kan komme videre med næste. Og så kan man så begynde at sige, okay, nu kalder vi det et stort projekt, og vi skal have den her afdeling med, og en anden afdeling har også nogle holdninger osv. Men til at starte med er det vigtigt, at man selv
bliver comfortable med værktøjet og lærer det at kende, og simpelthen får indblik i de muligheder, der er med experience-værktøjerne. Jeg har taget sådan en lille kaffeanalogi med, for ligesom at komme lidt nærmere det her, jeg snakker med om pilotprojekterne, og hvordan man egentlig griber det an. Det her med at gå fra kaffebønnen til den perfekte kop kaffe, det er jo heller ikke bare en nem vej. Det virker rimelig simpelt, men det, der ligesom ligger bag hele den proces, det er jo at eksperimentere sig, prøve sig frem. Man starter et eller andet sted, og så justerer man derudfra. Man prøver med den ene temperatur vand, den anden temperatur. Så prøver man måske med lidt hårdere vand eller blødt vand, og hvor længe skal det have, og det ene eller andet. Det er jo en kæmpe proces. Men man er nødt til at starte et sted og bare prøve sig frem. Og lidt det samme med experience-platformen. At man må simpelthen ikke få så meget angst og tænke, vi kan ikke overskue det, vi ved ikke, hvor vi skal starte, og hvordan vi gør. Man er nødt til at starte et sted, og så ligesom justere derudfra. Hvis man sætter, lad os sige, Sitecore profiles op, jamen, så starter man et sted, og så kan vi kigge på dataen, og så kan man altid justere, hvis man finder ud af, når dem vi satte op, det var måske ikke helt tilsvarende til billedet. Men det fandt vi ud af, fordi vi netop kunne kigge i det, der var stillet op til at starte med. Så et eller andet sted, så er det jo bare at gå i gang og få fingrene ned i det og begynde at eksperimentere. Og jeg har taget et eksempel med på, hvordan man kan gøre det her. For det er jo nemt nok for mig bare at stå og sige, bare gå i gang, bare prøv det. Så jeg har lige taget en case med, hvordan jeg har været med til at hjælpe en kunde i gang med hele experience, optimering og personalisering. Den her kunde, for den kunde, der betyder rigtig meget at have de her nyhedsbrevspermissions. Det gav meget værdi i forhold til at få fat i deres kunder. Så det var ligesom målet, og vi opstillede en hypotese, som gik ud på, at vi troede, at vi ville kunne få flere tilmeldte til nyhedsbrevet, hvis vi viste et banner, hvor der var mulighed for direkte tilmelding i det her banner, for dem, som ikke var tilmeldte. Så i stedet for bare at vise det til alle, så satte vi en personaliseringsregel op og sagde, dem, der ikke er tilmeldt nyhedsbrevet, de skal se det her banner, hvor de kan tilmelde sig direkte. Og det satte vi simpelthen op som en personalisering og en variation. Og segmentet, det var så de tilmeldte uden permission. Og det vi så fandt ud af, det kørte en uge det her. Og så fandt vi ud af, at der var et stort potentiale, hvor ikke alle havde været eksponeret for det. Der var 14.838, det er også flot på en uge. Og så kom der 138 nye tilmeldinger til nyhedsbrevet. Og så var det, vi tænkte, okay, ud fra det her, kan vi så prøve at lave et nyt eksperiment. Hvad nu, hvis vi sætter en konkurrence ind? Så nu begyndte vi simpelthen at sige, i stedet for bare tilmelder her, så lavede vi en variation, der hed tilmeld og vind. Og så vil det jo, og det er ligesom de her quick wins, jeg talte om. Prøv at se, hvad virker, og hvad får vi ud af det. Så de her, det andet eksperiment med tilmeld, nyhedsbrevet og vind, det kørte også en uge. Der var flere, der var eksponeret for det, men der var også en del flere tilmeldelser på den her uge. Og som man kiggede i dataen, fordi man blev også ret nysgerrig, når man så endelig får de her ting i gang, der kunne vi se, at allerede efter 2 dage, der havde eksperiment nummer 2 slået de 138, som eksperiment nummer 1 havde på 1 uge. Men for ligesom at kunne sammenligne det lidt bedre, så har jeg regnet konverteringen ud. Og det er så 0,93% for eksperiment nummer 1. Og eksperiment nummer 2 kom op på 4,82, altså næsten 5%. Så vi kom hurtigt i gang med noget, altså opstillede en hypotese, og definerede ligesom, hvordan vi kunne prøve at sætte det her op. Så man kan sige, hvad har vi lært? Vi har lært, at det er godt at give brugerne et incitament til at tilmelde sig. Det vil sige, at det er konkurrencer, der har engageret brugerne. Og vi kan simpelthen øge vores konvertering ved at skabe den her motivation. Og så virkede det her one-click så rigtig, rigtig godt. Det synes jeg er en rigtig spændende case, og tilgangen i det
som jeg ligesom vil give jer indsigt i, det er jo det her mindset, man så har på sit experience team om, at vi prøver noget. Vi prøver at lave noget. Og det kan godt være, at vi går ind i det med en hypotese om, ja, okay, vi tror, at konferencer vil være med til at øge engagementet. Men nu har vi dataen på det. Så vi har målt, om det virker, og vi har lært af resultatet. Efter første eksperiment, så gik vi jo videre, og så prøvede vi at lave noget nyt. Så man kan ligesom køre den her i en cyklus rundt og blive ved på den måde. Fordi en hypotese og få be- eller afkræftet den, det kan jo typisk blive videre til en ny hypotese. Og på den måde begynder man ligesom at få den her datadrevne organisation, hvor vi kan bygge vores beslutninger på, hvad dataen siger. I stedet for, at det er sådan en mavefornemmelse, vi har gået med. Så får vi simpelthen data på det. Og det er jo noget af det, der kan give genklang i organisationen. Og det her med organisationen, jamen det er jo også et mindset. At man investerer i nogle nye tiltag, så beviser vi, at der er en return on investment på det. Og det betyder, at der er et mere solidt grundlag for det videre arbejde. Og at man måske også kan få sat flere ressourcer af til de her experience-tiltag. Så for lige at skære lidt tilbage til benet i det her, jamen så har vi en hel masse værktøjer at eksperimentere med på experience-platformen. Og det er bare at komme i gang. Prøv noget af, få hænderne ned i det, og start et sted, for det er altid ligesom lede videre. Så den her berøringsangst om, at det første, man sætter op, det skal bare være helt perfekt og give mening, det ved vi jo først, når det så ligesom har kørt lidt. Og det betyder jo, at mit tip nummer 3 er identificere og eksekvere pilotprojekter. Ja, så går vi videre til råd nummer 4, og det handler om træning. Altså det her med at blive trænet i experience-platformen og lære værktøjerne at kende. Der er det tit den her med, hvor skal vi begynde? Jeg har lavet en hel del træningssessioner, og har ligesom fundet en måde, jeg synes, det giver rigtig god mening at gøre det på. I forhold til hele experience-forløbet, jeg har givet jer indblik i her, jamen, har man så identificeret de her pilotprojekter, som jeg har snakket om, så kan man jo begynde her. Og så ligesom bruge de tools, der passer til de pilotprojekter, man har identificeret. Så i stedet for at have sådan en liste over toolsene, så starter vi fra en ende af, så siger vi, starter fra en ende af med de quick wins, vi gerne vil have implementeret. Og så tager vi toolsene i den rækkefølge. Og så kommer jeg igen til at tale lidt om det her med mennesker, fordi det kan godt være, at det bliver meget teknik og værktøj. Men i virkeligheden, i sådan en træningssituation, så begynder det jo at handle lidt om mennesker igen. Og det skal være relevant, for at vi engagerer os. I en træningssituation, så skal det være relevant for, at vi husker det, vi sidder med og klikker rundt i. Og derfor er det rigtig vigtigt, når man arbejder med det her, at man gør det relevant. Der er meget psykologi i det. Og jeg vil godt prøve at komme med nogle eksempler på det her. Det er hvordan, at man så skaber den her relevans. For eksempel i et supermarked, der er der også den her jagt på relevans. Hvis nu prøver at tage det hen i nogle andre medier, der vil man gerne have kunderne til at tage varer ned fra hylderne. Og der skaber man relevans ved at kunne sætte nogle varegrupper sammen, som ellers ikke er, altså nogle varer, der ikke er i samme varegruppe. Det vil sige, når man går hen til hylderne med fyldt med chips, så er der noget dips ved siden af, og det er i virkeligheden en anden varegruppe. Men man skaber større sammenhæng og relevans for kunderne ved at købe. De får simpelthen købt produkterne, for det bliver skabt en relevans. Så hvis du sørger for, at der ligger avocadoer ved siden af nacho-chipsene, vi skal jo have guacamole til. Og det er ligesom den her relevans, der så også er blevet taget med ind i det digitale, ind på webshopsene, som jo har det her med, jamen, hvis du køber det her produkt, det her produkt er relateret, eller andre købte det her. Og så prøver vi ligesom at tale ind i det her for brugeren. Men vi skal jo ikke kun gøre det for brugerne og for jeres kunder. Vi skal også gøre det for jer som mennesker. Og derfor er det vigtigt at skabe relevans simpelthen i en træningssituation. Og det kan gøres på nogle forskellige måder.
For det første synes jeg, det er rigtig vigtigt, at der bliver trænet i jeres eget Sitecore-miljø, og ikke i et træningssite. Så hvis I sælger sko, så skal I ikke sidde og prøve ting af i et site, der sælger rejser, eller hvad det nu må være. Fordi så bruger man altid på at sidde og overføre. I det eksempel, man er inde i, så overfører man det alligevel til sin egen forretning. Så derfor arbejder jeg med, at det kan vi lige så godt gøre fra starten af. Og når det er jeres eget Sitecore-miljø, så er man mere engageret. Det kan godt være, at man lige er lidt nervøs i starten for at klikke på knapperne, fordi vi sidder jo i det rigtige. Men man får skabt en relevans, der gør, at man er lidt skarpere, og at man husker tingene bagefter. Fordi ellers det her med at begynde at overføre det på sin egen forretning efterfølgende, det kan blive sådan lidt frustrerende, hvis man så sidder tilbage og det gav bare rigtig god mening med det der eksempel, fordi det var lige til højre ben, og det er vores forretning ikke. Så derfor mener jeg, at det er rigtig vigtigt, at man skaber relevans ved at træne i sit eget miljø, og i de værktøjer, som gør, hvor man har identificeret et pilotprojekt, så man ligesom forstår, hvad man skal bruge værktøjet til i sin egen forretning. Og så er det jo rigtig vigtigt det her med, at man kan ligesom synes, der er så mange værktøjer, hvad var det nu, og hvordan var det lige? Og efter sådan en helt træningsdag kan man jo være fuldstændig smadret. Jeg har været på nogle heldagskurser, hvor man sidder bagefter, og man bliver helt ør i hovedet, og hvad var det nu, vi gjorde med det og det og det. Derfor vil jeg råde jer til ligesom at tage én ting ad gangen. Et tool ad gangen, og ikke skabe sådan unødvendig forvirring. Hvad var det nu med det der og det der. Så derfor fokuser på et værktøj ad gangen. Lær det at kende. Bliv fortrolig med det. Og have ligesom en forståelse for, hvad er det, vi bruger det til, og hvor kan det hjælpe jeres organisation hen. Og så opbyg den her viden trinvist. Hvis du har taget et tool ad gangen og bliver ved med det, så får du den her værktøjskasse, og man kan bevare overblikket. Man kan bedre huske aspekterne omkring det her værktøj. For eksempel, hvordan en AB-test stilles op. Hvis man på en dag både lærer det, og det her med kampagnekoder, og opsætte profiler, og goals, og så videre, så kan man det ret fyldt op. Men hvis man ligesom får lov at isolere dem, så bliver det bygget trinvist op. Så det her med at få opbygget, altså simpelthen over tid, opbygget viden og kompetencer, så kommer det fuldstændig på linje her, og værktøjerne i system, i stedet for ligesom at sige, at vi tager det lige på én dag. Så hold hellere nogle små træningschancer, ikke for hver type. Og derfor er mit råd her nummer 4. Træning i et værktøj ad gangen og i eget Sitecore-miljø. Det tror jeg på er med til at skabe succes med platformen og til at lære, hvad er det, platformen kan, og hvordan gør man det. Mit næste råd, det handler om ressourcer og samarbejde i forhold til Experience-platformen. Jeg mener, at Experience, det at arbejde med Experience, det er en tværfaglig disciplin. Og at have den her forståelse er rigtig vigtigt i forhold til at sørge for, at man giver de rigtige ressourcer ind til det her Experience-arbejde. Det er simpelthen et tværfagligt samarbejde, og jeg arbejder tæt sammen med udviklerne. Så som UX'er har jeg brug for, at jeg kan spare med en udvikler omkring nogle forskellige setup osv. Så på den måde kan vi holde forskellige fokusområder, som vi hver især har, men samarbejde om den bedste løsning. Så det vil sige, hvis jeg for eksempel arbejder med, jeg havde en kunde, hvor de havde nogle meget specielle tracking-behov. Og der gik jeg som UX'er ind og ligesom udfordrede det her og fandt ud af, hvad er det reelle behov? Hvad er det, de gerne vil opnå i forhold til tracking, den her kunde? Og derefter, da vi ligesom havde fuldstændig styr på the why, så kunne vi få udvikleren, så kunne han få lov at få styr på how, altså hvordan teknikken skulle være, hvordan ville det rigtige setup være til at støtte op om det her. Og han sad ikke ligesom og havde en kunde, hvor det skiftede lidt, fordi vi ikke lige havde fået helt styr på, hvad var formålet egentlig. Så på den måde gav det samarbejde et meget bedre resultat. Det kan også være det her med at få sat engagement values og goals op, som jeg synes er et rigtig godt værktøj i Experience-platformen, og faktisk et godt sted at starte egentlig, hvor man får lagt et fundament i løsningen, der kan samle en masse data op.
Men det handler ligesom om at få sagt, hvad er der for nogle mål på sitet, og så give det en værdi, og pleje at holde nogle workshops, hvor vi finder ud af de her ting, og få afklaret det. Og derefter kan det jo så vise sig, i Sitecore er det out of the box rigtig nemt at sætte det her op på sider, men nogle gange kan målet ikke være at ramme en bestemt side, men være at trykke på en knap, eller få lidt akkordion ud. Og der har jeg så brug for hjælp fra en udvikler, der skal trigge nogle goals i koden. Og her, hvis jeg ligesom tager mig et indledende arbejde, jamen så tager han sig af det efterfølgende. Og det er bare rigtig vigtigt at vide, at der er brug for det her samarbejde. For hvis vi ikke havde allokeret en udvikler, så kunne vi jo sidde længere vente på, at der var en, der havde tid til at få sat de her ting ud. Så det er rigtig vigtigt. Så hvad er det her egentlig kræver? Jamen det kræver jo at få for det første, at man er klar over det, at man måske skal booke nogle ressourcer ind, og at man husker at spare med hinanden, kommunikere, deler viden, har man måske hinanden med på møder, eller er man med CC på nogle mails osv. Fordi der kan være rigtig vigtige input til hinanden den her vej, for ligesom at få succes med platformen. Ja, så mener jeg, det er vigtigt, at der er flere fagligheder indenover. Og derfor så er mit tip nummer 5, at arbejde med experience-platformen er en tværfaglig disciplin. Nu er vi godt igennem de 5 tips her, som jeg havde med til jer, og mine erfaringer fra felten og fra kunderne, og hvor jeg ligesom oplever, at der kan være frustrationer, eller det kan være svært at komme i gang. Så nu er det ligesom nået dertil, hvor vi runder af, og får bundet det lidt sammen. Jeg synes, der er et rigtig stort potentiale her med Experience-platformen. Og det er jo derfor, jeg gerne vil dele mine tips til, at man kan komme i gang. Det er vigtigt at arbejde med Customer Experience i dag, og sørge for at skabe relevans for brugerne, personaliserede oplevelser, og at man løbende optimerer sit site. Og så, at man ligesom får planlagt en tilgang, hvor man kan skabe den her succes. Og få simpelthen lært platformen at kende, og lært at udnytte den ordentligt. Og jeg har ligesom prøvet at summere nogle af tingene lidt op i sådan en personaliseringsstrategi, som måske kan være lidt en spesiel måde at sige tingene på. Det handler om at komme i gang og få sat nogle tools op, simpelthen lære at bruge dem. Og det kan man ligesom gøre på baggrund af de her pilotprojekter eller piloteksperimenter, som man så kan sætte op og blive klogere på. Derefter har jeg den her inspirere-boble, som handler om det her med at skabe begejstring omkring resultaterne internt. Dele den gode historie. Og derudfra, så kan man investere i det, der var en succes. Hvis der var en hypotese, men den fik vi godt nok afkræftet. Okay, hvor går vi videre derfra? Så man får ligesom med små hurtige iterationer på ud af, hvad vej skal vi gå, og bliver datadrevet og kan bakke det op med sine data. Og alt det, jeg står og siger her, jamen måske er der ikke så meget nyt under solen til, hvordan man ligesom griber platformen an. Det er det her med at spise elefanten i små bidder. Vi har hele det her dyr foran os, der kan alle mulige ting, og det lyder super godt, og vi vil bare rigtig gerne i gang. Og vi bliver inspireret, og så kommer man hjem og sidder på sin plads, og så hvordan var det nu lige? Bryd det ned i mindre bidder, så det bliver mere overskueligt. Og gør det ved hjælp af de her 5 tips, som jeg har taget med i dag. Det her med Experience Roadmap, og opstillet et roadmap, udpege nogle nøglespillere, altså det er et Experience Team, som bærer succesen, og som arbejder med det her. Vær tydelig omkring roller og ansvar. Nummer 3 var det her med pilotprojekterne. At man kunne få identificeret og eksekveret pilotprojekter, så man hurtigt kan opnå nogle quick wins, som simpelthen bærer experience-arbejdet videre. Så er der træning. Det var det her med at få trænet i værktøjerne i jeres eget Sitecore-miljø og ikke i træningssite, og fokusere på ét værktøj ad gangen. Og til slut så vær bevidst om, at det er en tværfaglig disciplin, og der er behov for flere fagligheder. Sikre, at de forskellige fagligheder bliver involveret,
så der ligesom ikke kommer en showstopper, fordi nu venter vi på at kunne få booket en udvikleropgave, og så må vi sidde lidt. Så kommer vi ikke ud over stepperne. Så det var ligesom mine 5 tips til at få spist den her store, spændende elefant i små bidder, så jeg kan få succes med platformen derude og se at få udnyttet de spændende værktøjer, der er. Ja, så det var det for mig. Og nu går vi så til en spørgsmålsrunde, hvis der er nogle spørgsmål. Ja, tak Christina. Ja, der er kommet lidt spørgsmål. Og det første her, det er, om du har nogle tips til, hvordan man finder på hypoteser eller personaliseringseksperimenter, som kan give nogle quick wins. Ja, altså jeg har arbejdet med, at vi blandt andet har kigget på, er der nogle rapporter internt i virksomheden? Har man måske allerede nogle analyser, der er baseret på brugerne, eller noget, har man lavet nogle brugerinddragende metoder, nogle steder, hvor man kan få inspiration. Det kan også være noget, hvor man sådan lægger mærke til, om det her, sådan her er det bare, men man har ikke rigtig noget data til at bakke det op. Man kan også sådan ligesom hente inspiration i nogle af de andre afdelinger. Det kan også være, at der er nogen der gerne vil have prøvet noget af. Og så kan man, når man ligesom har kigget internt i virksomheden, så har jeg også arbejdet med, at man ser på, okay, hvad er det egentlig for nogle personaliseringsregler, for eksempel, vi har i Sitecore, og så kigge på, vi kan sætte et eller andet op hver mandag. Men det giver jo mening, fordi hver mandag, der lancerer vi et nyt nyhedsbrev, eller hvad det nu må være, og så kan man prøve at promovere det. Så der er ligesom nogle forskellige steder, man kan hente inspiration. Super. Og et spørgsmål mere her. Hvordan udvælger man experience-nøglepillerne? Ja, de her nøglespillere. Jamen typisk vil det for nogen være klart, hvem i organisationen, der egentlig ligesom skal projektlede det, eller ligesom være den her tovholder, som jeg snakker om. Og det kan typisk være egentlig den digitale afdeling, som har ansvaret for de digitale brugeroplevelser. Og de øvrige spillere for holdet, dem synes jeg kan defineres ud fra lidt forskellige aspekter. Det kan både være noget med, hvem har tiden til det, sådan helt lavpraktisk. Er der nogen, der har bedre tid end andre? Er der nogen, der er mere engageret? Er der nogen, der er helt vildt klar på at prøve noget nyt? Så kan de også være oplagte. Og så er selvfølgelig nogen, der har nogle arbejdsopgaver, der ligger op ad det her. For eksempel, hvis deres arbejdsopgaver giver god mening, at de på sigt skal sidde og lave nogle AB-test om ugen eller sådan, så får dem med. Dem, der skal ende med at arbejde med det. Men jeg mener, man kan komme rigtig langt med at finde ind til dem, der har interesse for det. Yes. Hvor lang tid vil Experience Roadmap'et typisk forløbe over? Ja, det er også et godt spørgsmål. Det kan jo være ret forskelligt et eller andet sted. Nogle gange handler det om, hvad virksomheden ligesom kan sætte af i forhold til det. Det kan afhænge af indsatsen, man har. Hvis man er på fuld tid en hel uge med de her opgaver, så kan det jo gå hurtigere. Men hvis man kun har tid til at arbejde med Customer Experience og platformen en gang om ugen, så får man også forlænget, hvornår man når visionen. Så på en eller anden måde skal det gerne hænge sammen, men typisk vil det være over flere måneder. Det vil det. Og det kan også komme op til et år eller flere. Der er et sidste spørgsmål her. Kan du sige noget om forskellen i Experience-platformen fra Sitecore 7.2 til 8.3? Hvor meget bedre og nemmere er det at anvende? Ja, det er også et rigtig godt spørgsmål. Det vil jeg meget gerne snakke om. Jeg synes, der er enormt stor forskel. Hele interfacet er et andet, og jeg synes selv, det er meget sjovere at arbejde i 8.2. Hvor når man er nede i 7'eren, det ser ud på en anden måde, og man kan ikke lige så mange ting. Sitecore er virkelig kommet langt med den nye platform. Man kan mere, og det er mere brugervenligt at sidde og sætte tingene op. For eksempel at lave AB-test på sideniveau. Der er man langt mere guidet som redaktør, når man skal sidde og sætte det op. Jeg synes, der er kæmpe forskel.
Ja. Og der er også nogle nye værktøjer, som man har mulighed for, som ikke er der i 7'eren. Alright. Jamen, lad mig se, der kommer måske så. Hvad er det, man kan mere af I 8'eren? Der går 8.2. Ja. Ja. Jamen, der er, man har mulighed for at, hvis nu man har et website i Sitecore og et andet website i et andet system, jamen, så har man mulighed for med Federated Experience Manager at sætte et script ind, så man stadig kan personalisere og hente data og bruge experience-værktøjerne på det andet site. Men det skal ligesom være ens eget site, for man skal kunne sætte et script ind. Og det synes jeg er en stor fordel, fordi der er faktisk rigtig mange virksomheder, som måske har 2 systemer, fordi så havde vi det her website i et, og det her i et andet. Så kan man generere kampagnekoder ret nemt, synes jeg også. Ja, hvad er der mere? Jeg kan lige prøve at tage launchpadden frem, som jeg kort havde med. Nu ser vi, om den kommer frem her. Der er nogle af de her ting, jeg taler om. Ja, en anden ret stor og vigtig ændring, vil jeg sige, det er hele Experience Analytics-delen. Altså, der er simpelthen kommet en indgang til, at man kan visuelt få præsenteret sin data. Sådan lidt i stil med, at mange bruger Google Analytics til at gå ind og se grafer osv. Så kan man nu også gøre det her på Experience-platformen. Og det synes jeg er en kæmpe fordel. Fordi hvis vi skal være så datadrevne, så har vi jo brug for at se graferne og rapporterne, og hvis vi sætter mål op, så er vi jo interesseret i at vide, hvor mange har trigget de her mål, over hvilke perioder osv. Og der er også kommet mulighed for, at man selv kan sidde og hive data ud og få ind i et Excel-ark, relativt nemt, og selv sidde og lave data på kryds og tværs, hvis man har et større behov, end det her med bare lige at gå ind og få sit overblik, hvordan det ser ud. Så er der nogen, der vil grave dybere ned i dataen. Men generelt et meget bedre interface, mere brugervenligt. Man kan sætte nogle funnels op, som ligesom hvis man har et sign-up flow, så kan vi se, hvor falder folk fra henne, og så videre. Godt. Jamen, tak for det, Christina. Det ser ikke ud som om, der er flere spørgsmål. Nej. Ja, der er vel bare tilbage at sige tak for i dag, og vi håber, at I har fået noget ud af webinaret. Og husk at gå ind og se, om der er flere spændende webinarer for dig. Og ellers ja, tak for det, Christina, og tak til jer, der lyttede med. I må have en rigtig god dag. Ja. Tak. Hej.